regn er jeg kommet. Til regn skal jeg blive, og regn skal jeg igen udspringe. Dyk ned i mit forunderlige univers, og lad mig vise vej fra udspring til udløb, fra kilde til hav. Jeg er en rejse i evig forandring, og jeg taler med mange stemmer. Jeg er både den kogede å, den vilde brusen og den stille og erstadige strøm af vand. Jeg er moder guden å. Aldrig den samme. Du mærker det, når du sænker dig ned i mit univers. Jeg skyller mig rundt om dig. Jeg er hele tiden nyt vand, der river i dig. Jeg forvandler mig, og alligevel gør jeg dog næsten det samme. Om og om igen. Rusker i kanterne, i fiskene og i planterne. Cirklen er ved at blive sluttet. Jeg mærker forandringen, der fører mig på min sidste rejse. Om lidt løber jeg ud i det store hav.